Hej, mit navn er Charlotte Bøving. Jeg sidder i bestyrelsen for Børnelungefonden. I øjeblikket sidder rigtig mange lungesyge børn derhjemme med deres familier. De kan ikke komme i skole, fordi de er særlig risiko for at blive ramt af corona. De børn har jeg brug for, at I hjælper mig med at hjælpe. Jeg har brug for jeres hjælp. Hvert år samler Team Rynkeby rigtig mange penge ind til lungesyge børn. Det plejer at være gennem et skoleløb, og sidste år var der mere end 100.000 børn, der samlede mere end 6 millioner kroner ind til de lungesyge børn, så de kan få aktiviteter, der kan blive forsket i deres sygdom. Men det lungeløb er nu aflyst. Skoleløbet er aflyst på grund af corona. Og det betyder, at vi bliver nødt til at tænke anderledes. Team Rynkeby giver ikke op. Vi har brug for, at du hjælper, og du får din familie til at hjælpe, således at de løber derhjemme i stedet for. Men alt for få børn har meldt sig til at løbe derhjemme. Så derfor har jeg brug for dig til at hanke op i din familie, så du får din familie til at støtte og løbe med, sådan så vi kan hjælpe de lungesyge børn. Bliv mikrosponsor for et barn, du kender, og løb med søndag den 7. juni kl. 11. Det er penge, og det er penge i kassen til børn, der virkelig har brug for dig. Team Rynkeby har skabt et stort virtuelt event, og det betyder, at du kan løbe med derhjemmefra. Der vil være opvarmning, der er værter, og jeg håber, I alle sammen har lyst til at deltage. Vi ses løbende den 7. juni kl. 11.